Inde på Atlanta Falcons hjemmeside, der kan man bidrage med sit billede i tråden, der hedder Morten er så gammel, at... Og han er så gammel, at jamen, han var rent faktisk med i den amerikanske borgerkrig. Førte et af skibene. Han er faktisk så gammel også, at næste billede, han var med i 2. verdenskrig. Morten Andersen er så gammel, at han rent faktisk også har hilst på ingen ringere end Churchill. Det er Morten, der ligesom er på vej frem her for at ryste hænder. Det er godt spottet. Ja, det synes jeg egentlig også. Morten har været med i OL. Og Morten, game winner for det amerikanske ishockeylandshold ved OL i 1980. Det var nok nogen, der ikke vidste. Ja, det er imponerende. Og så Morten, ikke? Selvfølgelig, I am not a kicker. Og Morten Andersen. Vi kender ham allerbedst fra filmen Top Gun. Og så var han selvfølgelig også med til at underskrive Deck for Late. Det kan jeg ikke sige. Uafhængighedserklæringen. Og så Deck for Late. Declaration of Independence, der var den. Og Morten var skyldig i Wall Street Crash. Det er alligevel noget at have på samvittigheden. Og så Beatles. Ja, Ringo Starr og bare med i Beatles. Og ved du hvad, det sjove her det er, jeg vidste egentlig godt. Jamen ved du hvad? Jeg vidste godt, at Morten havde været med i Beatles. Jamen lige præcis. Ja. Og ved du hvad? Hvorfor? Det skal I lige se her. Jeg synes bare, det gik kameraet. Jamen det er da det. En helt igennem storslået oplevelse, det her halftime show med Paul McCartney, som fyrede med i det bedste halftime show, jeg husker at se.